Jeg tabte kagen. Oh. Tillykke. Jeg tror, du sagde, du ville bytte. Eller hun bliver så glad for den. Cooper bliver også glad for den her, fordi den har du helt sikkert valgt med kærlighed. Hold nu op, det er ikke en konkurrence. Jeg går lige ud og henter kagen og Martha. Og du har hængt dem der? Ja. Yeah. Det er også rigtig pænt. Ja. Yeah. Og sig mig lige, hvad for en første sang skal vi lige synge? Hvad er der for nogen? Der er jo den der med instrumenterne, den tror du, du er god til. Ja. Jeg har så ikke spillet instrument, siden jeg var 10 år eller sådan, og kunne spille klaver, men jeg kan jo ikke spille instrumenter mere. Du skal jo ikke selv spille instrument, du skal bare lade som om, du spiller instrument. Nå, ja, den kan jeg godt huske. Så jeg vælger trommer. Det kunne du være god til, eller guitar. Okay, du synger. Cooper har fødselsdag, jeg har en jord, der er et, og hører nu her. Jeg tabte kagen. Ude på gaden. Man kan få en rigtig god vinterstart nede i brusen. Ja. Ej. Tusind tak, mand. Du, jeg ved godt, det har været lidt tof her den sidste uge, men det har været så dejligt, du er hjulpet. Nå, du sød. Jeg hissede mig lige lidt op i går, og jeg var lidt træt, så det må du undskylde. Det kender jeg. Nej, jeg vil aldrig se. Jeg har aldrig set det temperament. skal vi fejre det med en lille... Jeg glemte Martha! Ej. Hun skal også have en drink. Lille fødselsdags-Martha. Skal du have det til første dag? Se her. Så får du det lille indhjørt. Okay, så er det fortjent en sang. Martha Cooper fødselsdag, har de jo der i dag. Martha Cooper fødselsdag, har de jo der i dag. Prøv lige at se, hvad vi har fået. Farver. Fået på flasken, hvad? Du har da hygget dig her. Jeg elsker dig, din lille sted. Og så skal I lade os op lidt af, og når I gør det, så synes jeg faktisk, I er rigtig gode til det der med at planlægge. Om en måneds tid, når lille søster skal døbes, kunne I så ikke have lyst til at arrangere dåben?